Shababs TV. Du siehst Shababs, es ist hier TV. Shababs TV. Also umbenennen. Shababs TV. Wir gehen bei Bonements. Also, når vi for eksempel sidder til møder og sådan noget der, så lige pludselig stinker der bare fedt. Og man ved ikke, hvem der har slået den. Ja, man siger så, hvem har slået den der fedt? Og alle folk, de flækker bare. Men det der fedt, det er så et genialt ord. Ja, det er galt. Det er så prut. Det er prut. Eller en skid. Jeg ved ikke, hvad I siger. Ja. Der er også den her finans. Den er også god. Og når du helt som betaler, og nu vil spise. Hvor du finans? Det der, hvis der er sådan der, kan du betale for mig? Så hvis personen siger, jeg har fuld finans. Han er på SU, han er. Så betyder han ikke, at han har ikke flere parter penge, ikke? Så han kan ikke betale. Som der står her, rigtig godt oversat, at være økonomisk presset. Genialt ord, bror. Skal du den der bord? Lahme, lahme. Har hørt sangen om lahme? Lahme betyder kød. Hvis I går ind og skriver L-A-H-M-E, det er to gange på YouTube, så kommer der en sindssyg sang om kød. Altså, den kan give dig alt power, det hele. En lap. En lap. Jeg ved faktisk, hvad en lap er. Folk tror, det er det, der lapper. Okay, en lap, det er en 1000 kroner seddel, ikke? Bare lige. Ja, ham der, han har mange lapper. Det betyder, han har mange parter. Han har mange penge. Ham der ligner en, der har mange lapper i sin lomme. Så det betyder det også, du skal skynde dig væk. Brødre op i nat, indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygge op i huset. Galt ord. Ej, hvad, det er bare noget af sådan... Altså, ej betyder flov, hvis du oversætter det direkte. Men hvis, for eksempel, hvis du siger, at... Hvis du er sammen med mødre og sådan noget, ældre kvinder, så får vis respekt, så snakker man ikke dårligt, når de er der, fordi det er ej, det er flovt. Så. Ja, så plejer man at sige, at det er bare ej, det der, ikke? Jo, der er faktisk også en gal gruppe på Facebook, der hedder, det er bare ej. Bang. Der er de sjoveste ting. Så hvis man skulle oversætte det, tror jeg direkte, så er det noget med flovhed og flovt og sådan noget. Brødre brødre op i nat, indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygge op i huset. For eksempel, hvis vi bare spiller lidt stille og roligt for sjov og sådan noget, ikke? Og du altid ser en eller anden, der bare jagter alle bolde, løber frem og tilbage, takler, laver glidende, så siger man bare til, giv liv, du ved. Fordi det er sådan noget, hvis man bare, hvis en der ved det noget. Han har misforstået øvelsen. Hvis man bare skal tage det stille og roligt, og han bare jagter rundt som en eller anden hund, så siger man, giv liv. Han skal slappe lidt af. Brødre brødre op i nat, indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygge op i huset. Det er piger. På, altså det der ord, det bliver brugt så meget. Altså du kan sige gis. Jeg har aldrig fundet ud af, om det er... Du kan sige kris, som danskerne siger. Har du set den her krisen? Jeg har aldrig fundet ud af, om kris det er gale damer, altså gode damer, eller om det bare er piger generelt. Altså på tyrkisk, så betyder det bare en pige. Nej, det betyder bare en pige. Men du kan sige en bøde. Hvis man siger, hvis det er en flot pige, så siger man, er du dum en gal gis, så ved man, at det er en flot pige. Mm-hmm. Altså der, hvor vi kommer fra, så bruger vi bare kris som en pige. Ja, men hvis du bare siger, tjek lige den der krisen derovre, så ved man godt, okay, hun er ikke gal, er vi enige? Jeg tror, ja, det handler meget om... Det handler om, hvad du siger inden. Hvad du siger inden. Sådan, hvis du siger gal kris, så betyder det, at der er niveau. Brødre brødre op i nat, indvandrer og nogle af vores danske shabab. Ren hygge op i huset. Jeg tror bro, det er ikke bare venner, du ved, ikke? Det er mere sådan next level bro, altså du ved. En du har rigtig godt, du har det godt med at kan lave alt med, du ved, ikke? Mm. Sådan bare. Lige det der ord, han er min ven. Ja, så er det bare bro. Mm. Hvad med det der hvide dreng, der begynder at sige bro? Hvad er det for noget? Wow, det er forkert. Det klæder mig. Hvorfor? Altså de der... Det er fordi, de ser også siger, blacks. Øv, bro. De ser også blacks gøre det, og de tænker sådan, okay, det lyder galt, når de siger det. Så tænker de, bro, du er sådan der, de der to hvide, men så tænker sådan...
I skal ikke sige det. Lad mig kalde ham bro. Ja, sådan... Nej. Det er der, hvor man siger, at det er bare æb, det der.